helt kullet, indtil at min telefon så begyndte at kime, og min mor og min far ville lykønske mig, og de første medier ringede osv. Så det er meget stort, det er meget stort. Du er jo student så sent som fra sidste år, ja. 20 år gammel. Ja. Hvad kan du bidrage med i Folketinget? Jamen altså, først og fremmest så tror jeg, at det er kommet ind selvfølgelig vidner omkring noget gå på mod, fordi det er bestemt ikke nemt, når man kommer som helt ung, ukendt kandidat. Man kommer ikke på news og så videre. Det er første gang, jeg faktisk er her i dag. Det er også egentlig. Jeg tror, det vidner omkring noget gå på mod, jeg er kommet i Folketinget. Og så tror jeg jo, at befolkningen er godt tjent med et bredt sammensat Folketing, så de kan repræsentere den danske befolkning bedst muligt. Og det er ikke fordi, at vi unge er en særlig kvalitet, men vi trækker jo i en anden retning i hvert fald, end mange andre folketingsmedlemmer kan gøre. Men der er jo mange på din alder, 20 år gamle, de har arbejdet i en børnehave, de tager ud at rejse, de forsøger at finde sig selv, realisere sig selv. Hvad har været afgørende i dit liv for, at du så tidligt og så unge alder har kunne finde en retning og få plads i Folketinget? Altså først og fremmest har jeg altid haft sådan en interesse for samfundet og for hvad der rørt sig, og har altid været meget begejstret for at prøve at gøre en forskel. Og det begyndte jeg så allerede med, da jeg var 16 år gammel. Og da jeg blev 18, så var der mange gode folk i min lokale omgangskreds, både folk fra Radikale Ungdom, men også fra Radikale Venstre, som troede på. Og det er i høj grad deres skyld, jeg sidder i dag. Ikke kun fordi de selvfølgelig har hængt i lygtepæle for mig og stået på gaden i regnvejr i løbet af de sidste 3 uger og har været med til på den måde at drive kampagnen, men frem for alt også fordi, at en person som f.eks. min lokale formand i Horsens, Kjeld Søndergaard, han har sagt til mig, at han tror på mig ikke kun på, at jeg kan føre en god kampagne, men også på, at jeg kan gøre en forskel inde på Christiansborg. Og når en person med så meget erfaring f.eks. kommer og siger det til en, så er det noget, så ranker man ryggen lidt mere, og så tror man lidt mere på det. Havde du hånden på hjertet regnet med, at det ville lykkes? Nej, det havde jeg hånden på hjertet ikke. Jeg blev stillet op for 2 år siden, og der så meningsmålingerne om ikke noget anderledes ud for Radikale Venstre, så det havde jeg bestemt ikke. Men i løbet af valgkampen, så begyndte jeg at tro mere og mere på det, fordi jeg synes, at jeg fik rigtig mange positive tilbagemeldinger, og der hvor jeg kom rundt, der gik det rigtig godt. Jeg har været rundt til utrolig mange debatter her, fået lov til at få, selvom jeg er helt nyopstillet kandidat. Og det har jo været en gave for mig, fordi at jeg har ikke haft råd til at køre de store annoncekampagner. Jeg har ikke været på landsdækkende tv og så videre. Så jeg begyndte at tro på det i takt med, at kampagnen udviklede sig. Men jeg troede først og fremmest på det i går kl. 6. Jeg ved faktisk ikke, om jeg tror på det nu rigtigt, men det gik op for mig sådan i går kl. 6, da stemmerne kom ind for Aarhus i hvert fald. Så. Nu skal du så til et gruppemøde, møde dine partifæller for første gang i dag kl. 12. Nej, jeg kender de fleste af dem jo, men vi skal samles som en ny folketingsgruppe første gang kl. 12. Hvad forventer du af det? Jamen, jeg glæder mig til, at vi bliver kastet ud i nogle af landets vigtigste forhandlinger i løbet af de sidste 10 år, så forhandlinger om regeringsgrundlag her. Jeg glæder mig til at blive briefet af Morten Margrethe, som forhåbentlig er klar til at fortælle os meget mere om, hvor det står lige nu her. Og så håber jeg på, at vi som gruppe kan være med til at vejlede dem igennem de forhandlinger, som kommer til at gå i gang her. Hvad med sådan rent lavpraktisk? Ved du, hvordan tingene fungerer i Folketinget? Hvor du går hen? Jeg kan overhovedet ikke finde rundt. Jeg kan slet ikke finde rundt i København, og jeg er fra Horsens af, så jeg er jyde, og jeg har selvfølgelig været i København, men det plejer mig noget med at gå rundt med Google Maps på min telefon, ikke? Og sådan navigere rundt den vej. Jeg ved ikke, for jeg skal sove endnu i aften, men jeg skal i hvert fald blive herovre det næste stykke tid, fordi at vi har møder hver dag i forbindelse med de her regeringsforhandlinger, der står på. Og så er der masser, altså man kan sige, jeg har fået en kæmpe stor afklaring på, hvad jeg skal nu, i forbindelse med, at jeg ved, hvad jeg skal lave de næste par år, men der er altså så en masse spørgsmålstegn også, og en masse af dem er jo helt lavpraktiske formelle ting. Hvad forventer du dig af dagligdagen på Christiansborg, og den måde, du kommer til at gå? Jamen, jeg glæder mig faktisk rigtig meget til at dykke ned i det område. Jeg aner ikke, hvilke områder jeg får nu, men de områder, jeg nu skulle komme til at sidde og arbejde med, jeg glæder mig til at dykke rigtig meget ned i og arbejde benhårdt på. Så det er en ting, jeg meget gerne vil bidrage med på Christiansborg, nemlig sådan et rigtig hårdt fodarbejde. Og så er jeg jo pinligt bevidst om, at jeg er kun 20 år gammel. Jeg er det yngste folketingsmedlem, og jeg har ikke en stor livserfaring med mig. Så jeg skal ud og lytte rigtig meget til folk, som har livserfaring og som arbejder med de ting, jeg så kommer til at sidde og arbejde med til daglig. Jeppe Mikkelsen, tak skal du have, og tillykke. Tak. Håber, vi kommer til at se hinanden igen. Det gør vi nok. Ja.